Så står man her sgu igen. Kigger ned på græsplænen. Venter på skuddet. Gør det, man er bedst til. Giv folk den oplevelse, de har ventet på, ikke? Simpelthen bare sæt den lige op i krogen, og der er intet, de kan gøre. For far hjem. I kan sgu godt glæde jer, for jeg glæder mig. Jeg kedte mig som en sindssyg de sidste 4 år, men nu er jeg vendt tilbage til klubben. Og jeg har tænkt mig at vise jer, hvad jeg har brugt de sidste 4 år på. I kommer til at spare røv, I kommer til at roe, I kommer til at skrige, I kommer til at vinde bare roligt. Den her gang, der forsvinder jeg ikke bare igen. Jeg er kommet for at blive. Vi skal fandme give den gas sammen. Strivende, OB, Odense, Fyn, Danmark, Europa. Jeg kan ikke specificere det mere. Vi er fandme centrum af hele verden, hele universet. Det her, det er stedet at være. Jeg glæder mig. Er I klar? Jeg er fandme klar. Far hjem. Hvad fanden har du gang i? Jeg skal lave bango til fodbold. Bango? Ja. Jamen, det foregår jo over i Albanien i fanzonen jo. Jamen, det er jo til fodbold. Ja. Kan du pakke dine ting og fodre det over, jo? Hej, jeg hedder Martin Bær Wulf, og på mandag den 24. der er der altså bango herude på stadion. Det er i Albani, fanzonen, og så er det over i Faxe Kondi, familiezonen. Og det er gratis at være med, og der er sindssygt mange præmier. Så I skal bare møde op, så bliver der bango, liv og glade dage, inden vi vinder kampen. Jeg glæder mig til at se jer på mandag. Undskyld. Det var bare lige fordi, at der var en af pærerne, der er gået ned i spillertunnelen dernede. Okay.